Det danske volleyballlandshold i færd med de første træninger frem mod European League. Det er sjovt. Det er længe siden, jeg har set mange af de gutter her. Jamen, altså, jeg synes, det bliver nogle fede måneder her. God træning og gode holdkammerater, så det bliver rigtig fedt at træne op mod European League. Og godt en halvanden måned fremme i tiden spilles årets første kamp i den prestigefyldte landsholdsturnering, og landstræneren har allerede nu øjet rettet mod de vigtige kampe i juni. Ja, det tænker vi faktisk relativt meget på. Der er en helt speciel måde, jeg gerne vil spille på. Der er nogle elementer i vores spil for den hver enkelt spiller og forholdet som sådan, som skal på plads, og som jeg har tænkt rigtig meget over, hvor det skal ende, hvordan vi skal kunne spille volleyball, når vi kommer så langt. Og det ligger hele tiden i baghovedet i forhold til den måde, vi arbejder på i øjeblikket. Men inden de danske drenge kaster sig i kamp med store volleyballnationer som Bulgarien og Makedonien, så skal kroppen lige ovenpå igen efter en for flere spillere lang sæson. Vi har stort set ikke haft nogen fridag siden jul. Siden jul har vi haft en friweekend, ellers har vi spillet stort set alle onsdag og lørdag. Og sluttet blandt andet af med fire kampe på kun 9 dage. Så min krop den er godt medtaget. Der bliver dog ikke meget tid til hvile for Peter Jensen og kompagni, der allerede i slutningen af denne uge gæster Østrig i en træningskamp. Den er ikke super vigtig i forhold til resultatet. Det ville også være overraskende, hvis vi ligger jo meget tit, meget tæt med Østrig. Og de har været i gang nu med henblik på deres første runde. Vi skal mere til at spille os i gang nu og skal jo egentlig først være klar til European League. Så jeg tror, at det vil være vanskeligt at komme hjem med deciderede sejre, men jeg vil håbe, at vi kommer hjem med rigtig mange gode svar til, hvordan vi kan blive helt skarpe frem i European League.